Stop. Hej. Hej. Vi skal lave sådan en Ask Me video. Fordi YOLO. Okay. Du læser spørgsmålene op. For det føler jeg, du er bedre til. Stop det. Hvad laver du? Vi starter med dem på Facebook. Har jeg ret? Okay. Nicoline Holtzmann har skrevet: hvorfor er I så smukke? Det kan vi ikke svare dig på. Og så har Jonas Hall skrevet: hvad synes I om mig? Jeg synes, du er en sød person. Jeg kan ikke det der seriøst. Jeg synes, at jeg ikke er noget godt. Okay. Og så spørger Anders Grænsmand, hvad vi synes om ham. Jeg synes, han er sød. Jeg synes også, du er rigtig sød. Ja. Okay, hvor mange fingre kan du have i Stine? Skal vi teste? Okay, vi skal. Okay, Carolina. Ikke noget med halv, så kan jeg op. Okay, det er 5. Tror vi. Cirka. Måske lidt mere. Måske lidt mere. Okay, videre til næste. Hvornår kommer du til Aarhus? Hvem af os? Vi ser os begge. Jeg kommer aldrig til Aarhus igen. Det kan jeg sgu heller ikke. Nej, jeg kommer på lørdag. Tror jeg. Okay, så er der en, der spørger: kan I godt lide kage? Kage er overvurderet. Ja, okay. Og så er der en, der spørger: hvor meget kan Caroline klare til slået på Stine? Og det kan vi lige hurtigt finde ud af. Nej, det synes jeg, vi skal lade være med. Du må ikke slå igen! Caroline kan ikke klare mere. Caroline er en svikling. Det er så rigtigt. Okay, Caroline er så enig. Åh, for helvede. hvem er Andreas? Ej, jeg tror ikke, det var til den. Okay. Nævn nogle seje. Nævn 5 seje mennesker. Så mange venner har vi slet ikke. Altså ikke for noget. Altså, Stine. jeg ved sgu ikke. Ja, Så mange venner har vi ikke. hvor mange afleveringer har jeg for? Altså, 0. jeg har en matematikaflevering. Og i morgen, så får jeg et essay, for jeg aner ikke, hvad et essay er. Det er et eller andet klumme noget. Og så har jeg en engelsk aflevering for. Okay. Så er det næste spørgsmål. Hvordan griner du, Caroline? Jeg ved det sgu ikke lige. Så den læser du op. Den er lang. Okay, hvilken stilling foretrækker du? Nej, jeg mente den. Nå, Okay. den der nu først. Ja. Altså, har jeg ret? Ja. Yeah. Altså, det ved jeg ikke. Altså. Bare noget. Okay, hvorfor laver I Ask Me? Fordi vi ikke har noget liv. I er hverken kendt, og ingen gider høre på en 15 minutters laden video, hvor jeg besvarer spørgsmål og siger 17 gange. Og det kan ikke lade sig gøre. Jo, Caroline, fordi det er 17 gange på 1 minut. Jo. Hvis folk vil noget, skal de nok henvende sig, eller i det mindste skrive på formspring. Stop Ask Me videos. Lol. Stop haters. Du lol. Okay. Nej, vi skal lige svare. Der vi Det er i svaret. hvert fald løgn, det der. Du er en taber. Og så er der en, der spørger: er dig og Stine gode venner? Nej, hvorfor tror du det? Hvordan du tror det? Okay. Ja. Jeg synes lige, vi skal teste den der med, hvor meget Stine kunne holde til at blive slået af Nej, mig. det var der ikke noget spørgsmål på. Nå, det burde der. Har jeg ret? Nej. Jeg er godt klar til at blive slået mere. Hallo, gå ind på det, din idiot. Vi har ikke fået flere spørgsmål. Au. Skal vi vente? Vi venter. Og vores video er ikke 15 minutter lang. Den er 4 minutter lang og et halvt minut. Ja. Altså. Og nu stopper